Hver dag mister milliarder af forældre deres børn her i Danmark. Det er faktisk et stort problem, men vi ved ikke hvorfor. Vi har lavet et lille indslag med et forældrepar, som har mistet deres 2 børn. De var en rigtig kernefamilie. De vil fortælle lidt om det. Jeg byder velkommen til Claus og Inge-Lise, og tak fordi I kom. Og jeg håber, at nogen ser dem, og hvis I ser disse børn, så skynd jer at ringe på 112. Tak, og I kan også sende sms. Skriv A, skriv K, hvis det er Claus, I har set, og skriv C, hvis I har set Camilla. Tak. Hej, vi er Claus og Inge-Lise, og det er os, der har mistet vores 2 børn. Vi var ellers en rigtig kernefamilie, men nu har vi ikke vores børn mere. Vi håber, I vil hjælpe os. Viser nu et billede af dem, der er taget et stykke tid, så Inge-Lise. Ikke særlig lang tid fra sidste gang vi så dem. Ja, det er så Claus, og det er så Camilla. Ja. Claus herovre, Camilla herovre, blevet sagt. Tak skal du have, skat. Claus, han er albino-næger og er nem at kende på sin store flæskede tud. Har altid bussemænder siddende i næsen. Claus har store sammenvoksede øjenbryn og arbejder nede i pølsevognen. Claus' yndlingsrestaurant er altså pølsevognen. Ja, og herover har vi Inge-Lise og Camilla. Og Camilla, jeg kan ikke, Claus, jeg kan ikke. Camilla, hun er 17 år på det her billede, og en meget smuk dame, vil jeg nærmest kalde hende. Camilla, er uddannet som escortpige. Ja, hun er meget god, godt lide mænd. Hun kan kendes på sit smukke lange hår. Jeg har selv prøvet hende. Nej, undskyld. Men ring hurtigt til 112. Tak skal I have.